For vi beder bare guderne om gange, og så pisser det ned. Ja, vi beder bare guderne om gange. Hvor får du den idé fra? Ja. Hvor får jeg den idé fra? Har mere en tilte, hvis jeg får. Han har ikke en skid her mere. Nu må hygge dig, ikke? Tak fordi du kiggede ind forbi, Mish. Og tage sådan en der.
Winner, winner, chicken dinner. 7 kills, man. Easy peasy lemon squeezy, altså. Og ved du hvad? Jeg får fucking nøjeren på hver evig eneste gang. Shit, man. Shit, man. Klip det. Skide godt, ikke? Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Fly, baby, fly. Hold kæft, hvor var det nemt chicken dinner, man. Au. Han har en M24, ham der. Du ser ham. Hvor? Han er der jo ikke, vel? Jeg er foran mig. Er det flot? Jeg kan ikke se ham. Der er ikke nogen for satan. Der kunne jeg se ham. OG. Eller hvad fanden du hedder. Giv mig et koordinat, hvis du kan se ham. I stedet for at sige lige der, lige der, lige fremme, lige der. Du kan se koordinaterne lige oppe i toppen. Do you know the way?